Denne video præsenteres af Checkin.dk. Jakob Tjørnelund, vi taber på udebane 2-1 til Silkeborg. Hvordan ser du kampen? Jamen, jeg synes, vi spiller en forfærdelig første halvleg. Som om vi ikke rigtig... vi tør ikke rigtig, og kommer slet ikke til at sidde tæt nok på dem. De spiller rundt i trekanten rundt om os. Så det er fortjent nok, at de fører ved pausen. Og så kommer vi ud til anden halvleg med en helt anden gameplan. Og jeg synes, at så sidder vi næsten på helt anden halvleg, og vi scorer også et mål, presser på. Jeg synes kun, der er et hold på banen efter der. Og så får de sådan et fucking pismål. Hvad er det, 3 minutter ind i overtiden eller sådan noget. Så det, jeg synes, det er en halvleg til begge hold. Men Silkeborg, de trækker sig længst til sidst. Du spiller så på højre bak, og hvordan gik det med de venstre ben derovre? Jeg synes ikke, min første halvleg er specielt god. Sammen med hele holdet. Jeg får det ikke rigtig til at fungere derovre. Jeg skal lige vende mig til det. Så kommer vi ud i anden halvleg og bare blæser på. Der synes jeg, det bliver bedre. Så det kræver lige noget tilvænning.